Vi er ude at filme i en kundebiograf i dag, så se med her. Hej, velkommen til. Vi har fået lov til at filme i en kundebiograf i dag, så det er jeg super spændt på at vise jer. Det er en fuld Dolby Atmos biograf. Vi kører med flere sidekanaler, bagkanaler, fire loftkanaler, to subwoofer og så selvfølgelig højre, venstre og en centerkanal. Vi bruger en Anthem Receiver 720 til at drive hele biografen med, og vi mangler nogle kanaler til at kan drive nogle ekstra højtalere, så derfor har vi nogle ekstra effekttrin på til at drive loftkanalerne blandt andet. Men som sagt, det er en fuld Atmos biograf. Og jeg glæder mig, som vi ser lidt frem. I kan se lidt bag mig her allerede lidt. Jeg skal nok komme med nogle fede billeder af det hele. Vi har installeret Control 4 i biografen. Og det har vi gjort for at have en super flot og nem betjening af biografen. Sådan, så man kan vælge mellem alle de mange forskellige kilder, man måske vil ønske sig. Det kunne være Xbox, det kan være Apple TV eller en UHD-afspiller for eksempel til ekstra god kvalitet. Og der er selvfølgelig en lille fysisk fjernbetjening fra Control 4, der hedder Neo. Og over i væggen, jeg ved ikke om I kan se det her, der sidder der en iPad i væggen, selvfølgelig med kontrolsystem på. Og iPad'en kan man trykke på en knap, og så kan man ejecte iPad'en og bruge den til at kontrollere med. Men jeg håber, I vil nyde gennemgangen. Ja, så kommer jeg tilbage og lige siger farvel lige om lidt. Stay tuned. Jeg håber, I nød gennemgangen, og jeg håber, at I var abonneret på vores kanal. Det betyder super meget for os, når I gør det. Det betyder virkelig, at det giver os mere lyst til at lave flere videoer og lave de her kundecases, som vi gør her. Men husk nu at passe rigtig godt på hinanden derude. Stay safe og stay tuned.